Madklubben eksklusiv kokkekursus i Italien. Nu er det os, der handler om. Buongiorno, I'm Alessandro. I'm the host and also the cook. Jeg synes virkelig, det er friske snorm, som jeg tager på sådan en tur. Så er det nogen som os? Ja, som regel, når man ser folk på jeres alder ude at rejse, så plejer de jo at være i flok. Ja, med andre gamle. Ja. Eller ældre. Sig mig, skal I to slet ikke have noget at spise? Nej, vi har faste dag. Nå, det er da uheldigt på en kokkekursus. Altså, det er en natlampe, eller sådan en til fingering. Så, Marie, nu er det med at få røven op i klaskehøjde. Jeg er ikke flørtet i 44 år. Så er det da også på tide. Hej. Hej. Fantastisk. God. Det er utrolig så smuk hud, du har, selvom du ryger. Du må spørge, hvor gammel du er. Nej, det må man ikke. Måske skulle jeg starte med at få noget, som du siger, Bailey. Det er godt. Sådan. Liv, mor dig, slå dig løs. Hun har sgu røget min joint. Du kan hverken lugte eller smage, og nu er det også blevet blidt. Bellissima, bellissima, mamma bell. Tænk, at man skulle ende med at blive sådan lidt gammel. Men i det mindste, så bliver vi nogle gamle sammen. Stikker man så begge de der ører op på én gang? Ja, de kan være der.